Hej og velkommen til den her video. Vi starter ikke på Nu samme tid, laver men... vi en ny video på Katoman og JE Spider kanalen. Vi har fået sådan en frugt. Jeg tror den hed et eller andet med polar eller sådan noget. Den skal vi smage på. Jeg har aldrig smagt det før. Nej. Tager det her. Hvorfor tager du sådan et stort stykke? Okay, Sig, hvis I tager lige det kan huske, hvad det hedder. Ja. Er det godt? Det er godt. Jeg skal lige se, om man kan det her. Hvorfor føler jeg, det har sådan en eftersmag, noget man ikke engang kan sådan? Der gik det lidt sprøjt. Jeg vil gerne anbefale jer til at smage. Og lige før vi skulle have vist en billede af frugten først, Ja. så kunne I have set det. Men det er sådan gult. Og så er det 2, hvor man pakker ind. 2 lag skrald også. Det er normalt skrald og det der hvide noget. Der er på skrald. Men smager godt. Ja, sindssygt meget. Og tjek lige den anden video ind. Tryk lige like og subscribe. Og ikke mere. Og så lige tryk ind på vores kanal dernede. Og gå ind på den anden video, vi har lavet. Yes. Ja, vi har lavet 2 i dag. Ja. Fuck, det smager godt. Skal vi gå ned og handle noget mere? Ikke lige nu. Det smager godt. Smager godt, det her. Hey, hvad her? Der var de her små stykker tilbage. Prøv, der er noget, du skal prøve. Tag sådan her, og så bare gør det her. Træs på den. Jeg vendte den forkert. Uha. Okay, det er sindssygt mærkeligt. Og det her kommer også til at være sådan en kort video. Ja. For fanden. Hej. Hvorfor går du så tæt? Okay, prøv lige at gøre det med min. Det bliver det, som du gjorde. Amen. Jeg håber, man kunne se det. Som man sikkert ikke kunne. Hvis vi gør sådan der. Nam, nam, nam. Okay, det var sådan. Det var det for den her video. Vi ses.